Hej, jeg hedder Kasper Jarnstad og stifter af Colvita. Colvita er sammensat af de to latinske ord, colere og vitage. Og sammensat så betyder det et farvefuldt liv. Og et farvefuldt liv er netop det, vi ønsker at skabe for jer. Farverne har nemlig en enorm stor betydning for, hvordan vi agerer i vores daglige virke. Både i vores familieliv, såvel som i vores arbejdsliv. Og således er alle vores produkter tiltænkt til vidensdeling for at gøre organiseringsprocessen sjovere og skabe glæde, og på den måde nemmere, således at vores kreative processer er nemmere ved at udfolde sig. Og således også i forhold til innovation på arbejdspladsen i en tid, hvor konkurrencedygtighed er så vigtig. Jeg håber, at I synes godt om det, I ser her på siden, og I må selvfølgelig rigtig gerne kontakte mig, hvis I har nogen form for spørgsmål, både her på site, såvel også på Facebook. Kan I have en rigtig god og farvefuld dag. Tak for nu.